My name is Ivan Miskovic. Det er tilfældigt, at der er en af Popovic kommer ned og viser sig til sidst. Ja, det gør det. Men Popovic er en virkelig god spiller at have. Og så får vi endnu et stop. Ivan Miskovic. Så har det Miskovic stukket. Det er Ljub. Oj! Miskovic. Altså, detaljer. Ja, det kan være, at han har lyttet efter, hvor vi var efter ham sidste gang for at forsøge at fingerrulle bolden. Flot forsvar. Miskovic afsted. Og han dunker 2 point i kurven. Og der synes jeg, at der er noget at sætte en finger på. Noget, der arbejder videre med. Jeg synes rent faktisk, at Martin Thusen har gjort det rigtig fornuftigt i dag. Han scorer ikke mange point, men fordeler. 2 point, Ivan Miskovic. Udmærket. Finder ham her. 2 point til Miskovic. For et par angreb siden, at de simpelthen, der var ikke noget hjælpeforsvar fra Jeppe Jensens side der. Han stod nærmest indvendigt på trøjen af Spencer Ross. Billy Ferris over for Miskovic. Vælger at tage 3 point ud. Han har forsøgt en. Erik Bell, god aflevering. Og Miskovic er løbet. Endnu en gang, Ivan Miskovic. her pull-up jump shots. Jeg er ikke sikker på, at der har været nogle spillere, der har været så gode til de her pull-up jump shots. Miskovic, 2 point. Og han bliver nærmest skubbet om kulde af Erik Bell. Han er kommet godt for land. Serbiske i. Som vi ser i crawl nu her, så er der altså 4 hold, der kiggede på det inden her, hvor Miskovic... Det gør der ikke i det tilfælde her. Vi kunne måske godt i nogle tilfælde her, jeg også foreslået tidligere, få 3 dommer i 5 minutter. Ved du hvad? Ja, det er da mig, der kommer til at score 40 point, siger Ivan, så måske endda 49, det går jeg efter, sagde han. 2 point er Miskovic under kurven. En god lille justering. Miskovic får den i low post. Og så scorer han 2 point. Sidelinjen nu er han på vej ned fra enden af bænken. Venstre hånd fra Miskovic. Så vi altså samtidig med... Første på, han er god til at skabe sig pladsen dernede, men jeg synes ikke altid, han får løn som fortjent, faktisk. Jeg synes ikke, han får så meget. Nu gør han det her. Ja, god bevægelse. Ivan Miskovic. Aflevering, som gør, at man får et helt fuldstændig frit skud, og ikke holder for meget på bolden. Flot anvalg. Vester til Miskovic. Endnu en gang spiller han. Scorer 7 point. Miskovic får den her i low post. Lad os se, hvad han finder på. God bevægelse, Miskovic. Spinner rundt. 2 point. Will Thomas. Miskovic, god lille bevægelse. Han føler det altså i dag, Ivan Miskovic. Og skabe en forandret indstilling i truppen, og det betyder nok en masse point. Filerne indtil videre. Jens Jensen med et par assist til ham her. Serbiske Ivan Miskovic. Han har scoret 7 point. Han startede med en 3'er fra baglinjen. Og Koldes trods sin beskedne højde, så at det at skulle komme ud og spille kart, det er nok noget nyt for ham. Miskovic, værsgo, 2 point. Og så Lige præcis. De skal ikke tænke mere over det end højst nødvendigt at spille det spil, som de nu gør engang så godt. At Adrian Gross bliver blokket, jamen det er der ikke noget at gøre ved. Han skal tage den op, som man gør. Det er bare et godt forsvar. Super godt forsvar, Ivan Miskovic her. Gross, 45 sekunder. Tilbage.
Høj opdeling, god aflevering. Blokeret af Miskovic. Defineret næste spiller. Ja, det er klart... Her ser vi spillet af Miskovic. Jason Siggers angriber altså Spencer Ross, og han kan ikke tillade sig at gøre noget som helst. Han har altså 2 fejl. Så en topkamp, vi er i gang med. Men der var selvfølgelig masser af favoritværdighed til Bakken Bears inden kampen her i dag. Super bevægelse af Mitrovic her, ikke? Han har virkelig basketballen i sig. Og det bliver virkelig spændende at se ham, når han bliver ordentligt spillet ind på holdet. God hænder her. Der stiller han den Popovic med. Miskovic for den i kurven. Og så ryger trøjen op over hovedet. Eller hvad man kan kalde dem. De andre 2 store spillere, udover Miskovic, Jonas Buhr og Søren E., er jo spillere, som har spillet uendelig mange finalekampe. Og har meget rutine. Det er helt enig. Miskovic, Andreas Jacobsen. Nate Williams ind for forsvar. Miskovic, Munoz er stukket, og så lægger Jens Jensen pres på. Dan Ritter, 2 point. 4 point til ham. Vi hørte på Bakken Bears timeouten. Så vil jeg sende de næste 5 kampe på torsdag. Ja, der er vi altså på besøg i nogen som helst problemer uden nogen driblinger. Igen er det profilen Morten Salers med 3 point. Ja, og det er jo en zone som den her er jo god for at spille. Det her spil underholdende er det at se på. Så bliver Kasper Hestad slået. Og så er det Meldelsen, der får lidt i den gale skuffe. Miskovic river igennem. 2 point til ham. Så de der så lagde op her. Miskovic. Denne gang lykkes det ham. Herude, det kan godt være, det ser mere rodet ud nu. Men Horsens kommer til at trække meget på de samme spillere i dag i den her kamp. Ja, han har været meget værdifuld for ham i dag. Han overrasker meget, hvor dygtig han er faktisk. God bevægelse, Miskovic. Have nogle stops. Scoring. Ivan Miskovic til tidspunkt, og så er Svendborg foran med 2. Det kunne også tænke, at Greg Peters og Svendborg bare har fundet en form til Karen Clark, som Bakken ikke rigtig kan knække. Miskovic med venstre hånd. Og her... Så mange om, at det stod 47-48 ved pausen, så det er altså et 11-0 run i øjeblikket. Her var Miskovic laver skridt. Nej, det gjorde han, men det blev ikke dømt. Så Miskovic udmærker det Ivan Miskovic med venstre hånd rundt om. Bakken presser tempoet. Jacobsen med. Hvis Christoffersen fylder op. Ingenting. Miskovic. Og han scorer 2 point. Ivan Miskovic. Han er relativt nemme skud, de brænder i øjeblikket. Miskovic henter rebouden, scorer og bliver fejlet her. Jeg synes faktisk, at de kommer til utrolig mange åbne skud. Dem omsætter de ikke helt, og det kan man jo så sige, det er jo fint nok, så kan det vise at være en god kritik fra Bakkens side. Jeg ved ikke, om man kan leve på det i længden. Jeg synes, Bakken har svært ved at komme ind i en rytme. Jeg synes, Bakken har svært ved at komme til den samme. 24-33, og altså et 9 points forspring til Liating.